For i næste uge der er der ikke onsite for Superligaen, hvor vi er plads for at give plads til den vigtige EM-kvalifikationskamp i Oslo mod Norge. En kamp, du kan følge på TV3 Puls med optakt fra kl. 19. De danske fans har forberedt netop denne udebanetur længe, og de satser på, at den bliver historisk. Et klassisk billede i dansk landsholdshistorie. Året er 1985. Danske fans sejler hjem fra Norge efter en fantastisk 5-1-sejr. Nu håber de danske fans at overgå dengang. Det kræver en sejr, ikke? Men vi har i hvert fald planer om, at billedet, som var på nethinden fra dengang, hvor færgen sejler ind i havn, det skal overgås. Altså, den skal være så rød og hvid hele vejen ned, så det er lige før flagene de rammer vandkanten. Roliganklubben og DFF, Danske Fanklubbers Forening, arbejder sammen. Vi regner med at lande ramme Oslo klokken 14. Mens Roliganklubben laver fest på Oslobåden og på baren Smygen i Oslo centrum, så sørger DFF for en tifo på stadion. Hvad er der specielt for tifoen? Altså, hvad laver vi der? Det er jo en hemmelighed jo, men det bliver noget med et stort banner, og det bliver noget med en masse små stykker papir. Der kommer jo omkring 2500 danskere til Oslo næste lørdag, og det er jo en innovation i sig selv, men vi skal nok gøre vores for, at det kommer til at føles som 25.000 i stedet for 2500. Så de har 2 trommer med, ikke? Vi har 2 trommer og så en tuba og en trompet, og så arbejder vi på at få megafoner. Og bare det, og kan styre 2400 for det afsnit, det tror jeg kan gøre det kæmpestort. Så det kommer til at lyde som en mur, det er helt sikkert. Det bliver en kæmpe fest. Og du kan vinde en rejse til landskampen Norge mod Danmark for 2 personer. Gå ind på onsite.dk og find ud af, hvordan du gør det.